Velkommen til KB Film Sønderborg, som er nede i midtbyen i Sønderborg, som er Tour de France udsmykket og klar til turen. Op og ned af gågaden hænger der flag og Tour de France-trøjer. På dele af Jernbanegade er der hængt paraplyer op i Tour de France farver. Selv borgen er udsmykket med Tour de France motiver. Lad os gå ind i borgen og se, hvor udsmykket den er til Tour de France. Hele midtbyen og butikker er pyntet med gule cykler.